Hej Ditte, stort tillykke med længe ventet 18 år. Jeg håber, du får en rigtig dejlig dag, og jeg glæder mig sindssygt meget til at fejre dig. Og jeg håber, du bliver rigtig glad for min gave. Vi to har efterhånden kendt hinanden i rigtig mange år, og du er en sindssygt god veninde, og jeg elsker dig så højt. Og så vil jeg bare ønske dig alt muligt held og lykke for fremtiden. Tænk, at du er blevet 18 år. Ej, hvor er det mærkeligt. Ja, kæmpe stor tillykke, Ditte. Hvor er det underligt, at du er blevet så gammel lige pludselig, og at du er gammel nok til at få kørekort, og ja, du er nærmest blevet voksen. Hvem havde troet det? Nej, du er en fantastisk person, Ditte. Jeg holder rigtig, rigtig meget af dig, og jeg håber, at du får en god dag både sammen med din familie, og at du får en super dejlig fest sammen med os. Ja, jeg håber, at du kan lide de gaver, du får, og især dem, du får fra mig. Og at du bliver nødt til lige at komme hjem til mig snart og se nogle af de fantastiske videoer, jeg har af du og jeg, hvor vi laver ret mange gode ting. Igen, stort tillykke. Jeg håber, at du nyder dagen rigtig meget. Kys! Tillykke med fødselsdagen. Tillykke med fødselsdagen. Du ser godt ud. Ja. Festen. I think I've had enough. I might get a little drunk. I say what's on my mind. I might do a little time. 'Cause all of my kindness taken for weakness. Now I'm 4-5 seconds from wildin', and we got 3 more days to fry. Hej Ditte, kæmpe stort tillykke med fødselsdagen. Hold nu op, 18 år, det var helt sindssygt. Hvad skal jeg sige? Jeg elsker dig simpelthen så fandens meget. Vi har det så sjovt sammen. Vi finder på alt muligt skørt og underligt og ulækkert, og jeg ved ikke hvad. Og det er jo egentlig sjovt, når vi har kendt hinanden så kort tid. Men du har ingen idé om, hvor meget du betyder for mig. Og vi har så mange interne ting sammen. Altså, du vil jo altid være min dimmermisser. Jeg vil altid være din misserdimmer. Og så har vi jo alle vores danse og alle vores sange. Så den her, den går altså til dig. Klar? Jeg elsker dig. Wondering where I've been. Now I know the joke tonight. Thinking how could I be so reckless? But I just can't apologize. I hope you can understand. Hej Ditte, og tillykke med de 18 år. Jeg håber, du har haft en rigtig god fødselsdag, og dine venner og familie har fejret dig ordentligt. Jeg glæder mig også personligt selv til at fejre rigtig meget på lørdag, så fortsat god fødselsdag, så ses vi der. Hej Ditte, stort tillykke med fødselsdagen. Jeg vil bare sige, at jeg er rigtig glad for at møde dig, og jeg synes, du er en rigtig dejlig person. Jeg håber, du får en rigtig god dag på mandag, og vi fejrer dig rigtig godt i aften. It's taken for weakness. Now I'm 4-5 seconds from wildin', and we got 3 more days till Friday.
mange gange tillykke med de 18. Det er vildt, at du er så gammel nu, og vi alle sammen bliver det snart. Lille dig. Bare sige tillykke. Og jeg er vildt glad for, at jeg får lov til at være med til at fejre det. Og jeg er glad for, at du holder fast i mig som veninde, fordi jeg er rigtig glad for at have dig. Selvom jeg er skide travlt, og vi ikke når at se så meget, som jeg vil ønske. Så jeg er rigtig glad for at have dig i mit liv. Og du er virkelig en af de mest barmhjertige og omsorgsfulde mennesker, jeg kender. Altså sådan, du bekymrer dig virkelig om menneskerne omkring dig, ligegyldigt om de er gode venner eller ej. Det er godt, du kender dem, men når du egentlig ikke kan lide dem, så hvis der er nogen, der har det dårligt, så er du der altid, og du vil altid gerne hjælpe. Og det er en af de egenskaber, jeg virkelig sætter pris på i dig, fordi man ved, at man kan altid komme til dig. Og du vil altid lytte, og du vil altid give et kram, og hvis man bare bruger for at sidde alene med dig, så er det der også. Og det er virkelig det, der gør dig så fantastisk. Jeg glæder mig sagt til at fejre dig, og jeg håber, du kan lide gaven. Og så håber jeg også om lige over et halvt år, at du også du er kommet til min 18 år. Jeg savner dig, hvis jeg så dig mere, men sådan er det nu engang. Og jeg elsker dig rigtig højt. Tillykke. The prima donna life, the rise and fall. You say that I'm kinda difficult, but it's always someone else's fault. Got you wrapped around my finger, babe. You can count on me to misbehave. A prima donna girl. Fill the void up with celluloid. Take a picture, I'm with the boys. Get what I want, cause I asked for it. Not because I'm really that deserving of it. Living life. Nu er du endelig 18 år, og jeg ved, at du har ventet på den her dag. Det var vi alle sammen. Hele din fødselsdagsuge har vi alle sammen gået og talt timerne ned. Og jeg ønsker dig hele mit hjerte tillykke med fødselsdagen. Jeg håber, at din dag bliver præcis, som du gerne vil have den. Alle dine ønsker går i opfyldelse, selvom din ønskeliste måske forhindrer det en lille smule, men det tænker vi ikke på. I hvert fald så vil jeg ønske at kunne give dig alt, hvad du ønsker dig, fordi du er en fantastisk veninde og en fantastisk pige og min egen lille tyrker. Og jeg glæder mig rigtig meget til at fejre det nu her på lørdag. Og resten af vores gymnasietid skal du bare have fuld spot on, fordi nu er de dem 18, så det glæder mig rigtig meget til. Jeg elsker dig virkelig. But it's always someone else's fault. Got you wrapped around my finger, babe. You can count on me to misbehave. Prima donna girl, yeah. All I ever wanted was the world. I cannot bet I need it all. The prima donna life. Vi glæder så meget til at fejre dig. Så fik du lige vores sjove video. Vi vil også gerne lige sende en sød hilsen. Det er dem, vi er bare så glade for, at du er en del af os og en del af vores fællesskab. Og det er så fedt at være sammen med dig. Og tillykke med fødselsdag endnu en gang. Vi håber, du får en rigtig dejlig dag med familie og venner. Og ja, som sagt, vi elsker at tilbringe vores tid sammen med dig. Og vi elsker dig rigtig højt. Tak for, at du inviterede os. Vi glæder os. Ja. Hej, det er dem. That's not really her style. And they all got the same heartbeat, but hers is falling behind. Nothing in this world could ever bring them down. Yeah, they're invincible, and she's just in the background. And she says, I wish that I could be like the cool kids, 'cause all the cool kids, they seem to fit in. Hej, de dem. Tillykke med de 18 år. Jeg glæder mig til at fejre dig på lørdag.
is going through. They're driving fast cars, but they don't know where they're going. Doğum günün kutlu olsun bir tane. Seni çok öpüyorum. Yeter. And he says, I wish that I could be like the cool kids, 'cause all the cool kids, they seem to fit in. 18. yaşın kutlu olsun, nice yaşlara öptüm. Şimdi sayılar gibi olmasın. Nasıl olsun? I wish that I could be like the cool kids. Merhaba, nasılsın? Öpüyorum seni nice yaşlara. 18 yaşın kutlu olsun. Kendine iyi bak. Herkese selam. Didem, merhaba canım. Doğum günü kutlu olsun. Çok öpüyorum, kendine iyi bak. İyi ki doğdun Didoş. Artık yazın gelince Ankara'da da bir yaparız yaş günü. Nice mutlu yıllar diliyorum sana. Her şey gönlünce olsun. Didemciğim, bu özel gününde yanında olamıyoruz ama kalbimiz hep seninle. Umarım bundan sonraki hayatın aynı 18 yaşındaki olduğun gibi mutlu, huzurlu, gülen yüzün solmadan devam etsin. Hayatta her şey senin istediğin gibi önüne kolayca gelsin. Doğum günün kutlu olsun. Seni kocaman öpüyoruz. Evet, Didem, doğum günün kutlu olsun. Seni çok özledik. Çabuk gel Ankara'ya. Canım, seni çok seviyoruz. Doğum günün kutlu olsun tatlım. Seni çok seviyoruz. Hoşça kal. Didemciğim, yeni yaşın kutlu olsun. Hej skat! Kæmpe stort tillykke med fødselsdagen. Jeg håber, at du har haft en helt fantastisk dag med familie og med venner, og så selvfølgelig også over i skolen. Jeg har lavet den her video til dig for, at du skal få en reminder om, hvor mange mennesker der elsker dig, og hvor mange mennesker der vil dig det bedste. Jeg vil godt have flere mennesker med, fordi jeg ved, at der er en hel masse andre, der godt vil have sagt en hilsen til dig. Men det skulle ikke rigtig være en hel aftensfilm, så jeg var nødt til ligesom at vælge lidt fra. Men du er helt fantastisk. Jeg har kendt dig i 10 år nu, og som du også sagde til mig i min video, så er vi kun blevet bedre venner for hvert år, der er gået. Du er et helt fantastisk menneske, et helt unikt menneske, der altid gerne vil være der for alle. Du støtter mig i alting, stort set. Du er der for mig, når jeg er ked af det, når jeg har problemer i skolen, eller drengeproblemer, eller bare generelt, når der er noget, så er du her altid. Jeg kan ikke skjule noget for dig. Du kan se igennem mig, og det er meget få mennesker, der kan det. Og det er sådan en bedste veninde skal være. Og du er min bedste veninde, og jeg vil gøre alt for dig. Jeg elsker dig rigtig højt. Og jeg håber, at du får en helt fantastisk fest i aften. Så kæmpe stort tillykke med de 18 år. Jeg elsker dig af hele mit hjerte. Du er fantastisk. Mwah! Jeg ved, at vi to kan gå igennem hele opgang, og jeg vil elske dig tilbage. Kun her i landet til det dag, vi skulle som jeg Hvornår er jeg kommet at se, når sådan en smule får?
ikke endnu. Lad alle dyr